Ja, jeg er kommet på Instagram. Det har I ikke ret nu, da jeg så titlen på videoen. Ja. Puha. Det er jo noget værd noget, det der med Instagram. Det kommer lige til. Klokken er igen 10:30 om morgenen. Men altså, jeg er kommet på Instagram. Så jeg ved ikke en skid omkring det. Kun jeg ved min kæreste der på det, så jeg skulle lige finde ud af, hvad fuck det var. Hun får fandme til alting, mand. Hun får til alt. For eksempel, hun også af en eller anden mærkelig grund, når hun får mig manipuleret til at se Once Upon a Time. Hun har ikke sagt en skid om, at jeg skulle se den. Jeg er begyndt selv. Nå, det er faktisk en rigtig god serie. Nå, det er ikke det, jeg skal tale om. Jeg kom på Instagram, og hvad er det her? Fucking Instagram. Jeg kan ikke finde ud af det. Ja, det er. Og jeg lægger et link, eller ja, på en måde et link nede i beskrivelsen. Description, lige dernede, ikke også? Ikke dernede, ikke noget med, nej. Det er description, ikke også? Lige dernede. Der ligger jeg en link. Det er godt. God dansken. Han fast ikke meget. Der ligger et link dernede. Så kan I gå ind og følge mig, hvis I lyster. Men når jeg lægger opslag op, så kan det godt være, at det bare bliver rigtig fordi nu har jeg allerede 5 følgere. Fordi jeg startede ud med noget lort. Så. Og de er nok ikke ærkedanskere, skal vi se, så vi må også have lidt hensyn til dem, der ikke er fra Danmark, ja. Det er jo slet ikke racistisk på nogen som helst led. Fuck nu det. Men altså, jeg er på Instagram. Følg mig. Og ja. Kommer der, og ikke så skide længe, når jeg lige tager mig sammen, kommer der en infovideo om, hvorfor fuck jeg ikke har uploadet og lavet lort i et godt stykke tid. Og det kommer faktisk til at blive en god forklaring. Jeg har faktisk sagt lidt af det allerede nu. Men fuck noget hår. Sådan der. Men vi ses lige pludselig. Jeg tager af. Hej. Nå, det ved den ikke. Hej.